Amagerhal. Med sejren vandt Bakken Bersted med klubbens 5. pokaltitel. Selvom vinteren er særdeles varm i år, så er det for koldt til at dyrke mange udendørs sportsgrene. Derfor er roerne rykket ind i varmen. I dag var der jyske mesterskaber i indendørs roning. Starten er gået til 2.000 meter for juniorer. 17-årige André Lavets Bensen fra Aarhus Roklub har lagt sig forrest i feltet. Det gælder simpelthen bare om at have god kondition og så være stor og ond. Om sommeren er André Lavets Bensen et af de håbefulde talenter i Aarhus Roklubs både, som her ved en regatta på Brabrandssøen. Men om vinteren er han henvist til en romaskine. Jeg kan bruge det til at sammenligne med i forhold til andre, men også for eksempel juniorlandstræneren og andre af dem, der står højere op i hierarkiet i rosport, kan se mig. Så på den måde, det er en god måde at få vist mig til stede. Trykke. Ja. Udover at den holder roformen ved lige, er selve konkurrencemomentet ved indendørsroningen ikke uden betydning. Det er alvorligt det her. Det er det, fordi man siger, jyske mesterskaber her, det er faktisk en form for fortræning til de danske mesterskaber, som kommer om 3 uger. Og som om det ikke var nok, afholdes der også hver år uofficielle verdensmesterskaber i Boston i USA. Men fremover er det måske ikke nødvendigt at rejse så langt for at deltage. Der findes software til de her maskiner, så du faktisk kan ro mod hinanden på internettet, så du kan konkurrere mod nogen på den anden side af jorden, hvis du har lyst til det. Og sidste dag. Selvom André Lavets Bensen vandt i sin klasse i dag, vil han dog ikke helt gå over til indendørsroning. Det er en maskine, det kan jo ikke simulere sådan den ægte natur udenfor. Og det er 4. gang Aarhus Roklub arrangerer jyske mesterskaber i indendørs roning. Og vi bliver ved et indendørs sport. Vivild IF blev i dag dansk mester ved Dansk Boldspil Unions officielle DM i indendørs fodbold. Finalen blev et særdeles spændende opgør. Vivild kom foran 2-0, da Albertslund pludselig reducerede til 2-1. Men derved blev det, så østjyderne kunne løfte pokalen langt over hovedet for andet år i træk. Efter en julepause er vores debatprogram vendt og drejet tilbage i morgen. Hun har et CV på 4 meter. Hun er forsker, debattør, medlem af et utal af bestyrelseråd og nævn. Hun er også forholder på Djursland og mor til 4. Økonomiprofessor Nina Schmidt kommenterer ugens højdepunkter i Østjylland i Vendt og Drejet. Ja, mød Nina Schmidt, som hun hedder, i morgen. Vi har ikke flere nyheder til dem nu. Jeg vil håbe, at I alle sammen får en rigtig god aften og sige tak for nu og på gensyn. TV2 Østjylland og Østjysk Bank præsenterer vejret. God aften Østjylland. Det starter tørt her i nat. Der kan dog komme sådan en enkelt byge af til. Og i morgen, der starter det også tørt, og så er der sågar lidt chance for sol i morgen formiddag. Men så til middag, så er der altså en front, der sådan begynder at banke på fra en vestlig retning. Og i løbet af eftermiddagen, der breder det her regnvejr sig, den har med til hele regionen. Og så står den ellers på regn, og det gør den også den kommende periode. Der skal faktisk fronter ind over land hver dag i den her periode. Og så ser det ud til, at det opholdsvejr, der kan komme, det kommer til at ligge i nattetimerne. Så det bliver altså ganske vådt, og så bliver det til med ganske blæsende. Men det bliver fortsat mildt med temperaturer på de her 7-10 grader.